kan I så stå i to forbandede kugler? Ja, hvad skulle der er dog, der sagde vi her? Nå, det var på tide. Nej, nej, de behøver ikke at hjælpe mig, Lars Pæsen. Så ufældig er jeg da heller ikke. Nej, men dog, Drian, er der heller ikke konfirmandlager. Det var det, min kone, hun sagde i aften, da jeg telefonerede, så sagde hun, har du lagt mærke til, Lars, at dogteri, han er blevet så fed og så gammel på det sidste? Sagde hun det? Ja, det sagde hun godt nok. Hun generer sig ikke, deres kone. Generer sig? Jo, det skal jeg lige lov for. Så skulle de bare se hende ved at påske og pænse, når hun skal i bad. Gud fri mig vel. Apropos, skal vi så se på konen? Det jager i det. Hør Niels, kan du tage os bagen fra? Ja, det er Lasbund. Hvad skulle dyr dog der komme ind og få en bid brød? Skal vi ikke først se på konen? Nej, så bliver Maren ked af os. Hun sagde, hun ville koge en æggekage. Man koger ikke æggekage. Nej, det kan nok godt være, men hun er noget en knæ til æggekage. Det er hun sgu. Skal vi så gå ind? Jamen, vi må sgu da først se på konen. Hvad fejler den? Hvad? Jeg siger, hvad fejler konen? Den er syg. Jamen, hvordan ytrer det sig? Hvad? Jeg siger, hvordan ytrer det sig? Hvad? Nå. Jeg lader så bare gå ind til æggekagen. Ja, værsgo, dear doktor, så er vi her i vores dagligstue. Har dog set en ny sofa, vi købte ved auktionen efter anden krævingen? Den store der. Værsgo og slag... Og sæt dem ned, skulle jeg sige. Tak. Rune, hvad er det for to morsomme billeder, de har der på væggen? Det er olie. Begge to. Er det virkelig? Ja, tryk altså. Det er det, at det forestiller en lille pige, der ligger og takker for maden. Og der derover det forestiller også en lille pige, der også ligger og takker for maden. Det er, at de kalder for to modsætninger. Nå, men hvem er så det der hen over klaveret? Ja, det er en af de her, der sætter og skriver musik. Jeg købte det i fjor på en bazar på dyrskues. Hvorfor det? Fordi han har samme bandnavn, som er den røde følhoppe her på Snuppe Korsgård. Hvad hedder den da? Den her sgu Mozart eller noget i den retning. Nå, ja, så forstår man det jo bedre. Men så skulle dog vi bare sige et skilleri, vi har en soveværelse. Ja, det er også opkaldt efter et kreatur. Nej, det er fredag den 7. Det må man bøje sig for. Ja, vi har ham i snart 10 år lige over sagen. I gamle dage, der har vi et portræt af vor herre, men jeg synes nu lige godt, man skal følge med tiden. Skulle vi så gå ud og se på den ko? Det jager i det. Det er min pligt at hjælpe dyr, der er syge og pines. Hun pines skudte. Hun er kun et påsku. Et hvad? Et påsku. Der er skudt nogen af vores køer, der bliver syge med min gode vilje. Hvorfor i alverden ulejliger de mig så sent på aftenen? Det skal jeg sige den dyr, dog, der er, fordi er Maren, hun er forfærdelig. Kone? Nej, min kone. Deres kone? Ja, hun her skudte også Maren. Hun sagde til mig i javden, dyrdogdre skal sgu smage min æggekage, anden han så vil eller ikke. Men hvis vi beder ham, så siger han nej. Se, det var noget at få fat i ham på en eller anden måde. Og så fik vi jo fat i dem, og her kommer Maren med æggekage.